laver en byttehandel. Jeg får min vare, jeg får 3 pakker smøger, så får du en økse. Har I fundet ham? Ikke andre. Hey. Han skulle på noget teambuilding med sit arbejde. Hold da kæft. Martin? Musa? Er det her din første store vandretur? Nå, ja. Første vandretur. Har du boet her i lang tid, eller? Jeg har boet her i... et års tid, eller sådan noget? Nej, jeg har boet her i... i 10 dage. Nå, okay. Ja. Vil du se, at dere har ægteskabelige problemer? Nej. Vi mænd, vi egner os faktisk slet ikke til at leve sammen med nogen. Er du skæv, eller? Er han voldelig? Nej. Der er ikke noget mystisk ved Martin. Jeg har sgu prøvet alt muligt. Jeg har prøvet løbeklub og en halv Ironman. Jeg har ikke kunnet mærke noget. Her kan jeg mærke noget. Wow. Den kraften, som du har i øjnene, det er helt unikt. Hvad laver han? Slip ham! Sænk mig over! Hold kæft! Hvad er det for noget tøj her? Enten så er du blevet sindssyk. Eller så er du også en del af en ring af internationale narkosmugler. Kommer gummistøvlen ind og leter efter dig. Jeg sidder lige i møde lige nu.